Det her det er uran, og det er det grundstof, man bruger til brændselsstave i en atomreaktor på et atomkraftværk. I dag kommer det til at handle om tsunamien i Japan i 2011 og den efterfølgende Fukushima-katastrofe. Det kommer også til at handle om strålings indvirkning på levende organismers levevilkår og hvad stråling egentlig er. En tsunami er en kæmpe flodbølge, der opstår, hvis der kommer et undersøisk jordskælv eller et vulkanudbrud på havbunden. Hvis to tektoniske plader presser mod hinanden som en destruktiv pladerand, vil den tungeste plade naturligt presse den letteste plade nedad. I 2011 udledte et undersøisk jordskælv en tsunami ud for Japans nordøstlige kyst. Den blev målt til 9 på Richterskalaen. Jordskælvet udleder en stor kraft under havoverfladen, der sætter ekstremt store mængder vand i bevægelse. Jordskælvets epicenter ligger ca. 130 km ud fra landets østkyst. De ligger meget langt under havoverfladen, hvilket resulterer i, at bølgerne ikke påvirkes af strømmen lige med det samme. Men efterhånden som vandet presses længere ind mod kysten af strømmen, hvor dybden er meget lavere, er der ikke nok plads til alt vandet, så på grund af strømmen, der presser, bliver der dannet en kæmpe bølge, altså en tsunami. Tsunamien starter først med at trække vandet langt tilbage og efterlader kæmpe kyststrækninger tørre, men kort tid efter kommer en enorm bølge tilbage mod land. Hvis der nogensinde vil kunne komme en tsunami i Danmark, kunne det være med til ord, der vil lande langt ud fra Danmarks vestkyst, ude i havet og presse strøm og store bølger ind over Danmark, som dermed vil skabe en tsunami. Et atomkraftværk er til for at lave strøm. Her ser vi et billede af, hvordan en atomreaktor kunne se ud. Her har vi brændselsstavene. De er lavet af uran. Uran reagerer ved, at en neutron rammer isotopen af uran U-235. Det omdanner den til en U-236. U-236 er en meget ustabil kerne, så den splittes hurtigt til 2 og afgiver samtidig 3 neutroner, som kan banke ind i nye urankerner. Hvis man regner det ud, mangler der noget masse. Det er blevet til energi. Det kan vi se fra Einsteins ligning. Energi er lig med masse gange lysets hastighed i anden. Ved dette har man så en kædereaktion. Kontrolstavene absorberer nogle af neutronerne, så man kan styre kædereaktionen. Det kan jeg altså se her, at nogle af neutronerne er blevet absorberet. Kædereaktionen gør, at vandet rundt om uranstavene bliver varmet op. Det gør så, at det varmer dette her rør, hvor der også er vand i. Det gør, at der kommer en masse damp fra det rør, som så bliver ført under meget højt tryk hen mod turbinen. Da dampen presses gennem turbinen, bliver der skabt energi, og det omdanner generatoren til strøm. Når dampen har været igennem turbinen, har den mistet noget af sit højtryk og er ved at blive kølet ned. Så kommer den igennem, hvad man kan kalde en omvendt radiator. Den bliver nemlig kølet ned inde i sit rør af havvand rundt om rørene. Efter den er blevet kølet ned, kan den komme tilbage ind i det første rør, hvor det kan blive varmet op igen og blive damp, og sådan kan det køre rundt mange gange. Man kunne jo undre sig over, hvorfor man egentlig lægger et atomkraftværk så tæt på vandet. Og især, hvorfor så tæt på en pladerand. Men det er der en god forklaring på. Et atomkraftværk skal ligge tæt ved havet, da det er havvand, man bruger til at nedkøle dampen, der har været igennem turbinen, så den bliver til vand og kan komme ind i atomreaktoren igen. Det skal man bruge store mængder køligt vand til. Man skal også bruge store mængder vand, da en brændselsstav skal skiftes ud cirka hver 4. år, og de skal stå under havvand i flere år og køle af, før de må blive pakket ned. Og der skal de have mindst 2 meter vand over sig. En anden grund til, at et atomkraftværk ligger et sted som Japan, er jo fordi, at de har brug for så meget energi i Japan, at det simpelthen ikke ville kunne fungere, hvis ikke man havde de atomkraftværker til at generere al den strøm, de skal bruge til f.eks. en millionby som Tokyo. Den 11. marts 2011 ramte jordskælvet ved Fukushima og Japan. Ved en katastrofe som denne gjorde man automatisk det, at man startede en nedkøling. Jordskælvet havde forvoldt strømsvigt, så man benyttede sig af nødstrømskilderne. Da tsunamien lidt under en time efter kom ind over de store kyststrækninger, ødelagde det nødstrømmen, og afkølingen fungerede ikke optimalt. Man havde ikke kontrol over nedkølingen, og reaktorerne endte med at blive overophedet. Reaktor 1-4 var i gang under katastrofen, mens reaktor 5 og 6 var lukket ned til eftersyn. Den 12. marts sprang reaktor 1 i luften. 13. marts gik kølesystemet i reaktor 3 i stå. Derfor faldt vandmængden hurtigt i reaktoren. 14. marts springer reaktor 3, og nedkølingen i reaktor 2 går i stå. Der sker det samme som i reaktor 3, at vandstanden falder hurtigt i reaktor 2. Man prøver at pumpe havvand ind for at hindre en alvorlig kernenedsmeltning. 15. marts kommer der en mindre eksplosion i reaktor 2.
Der kommer samme dag brand i reaktor 4. Man prøver panisk at slukke branden ved at kaste havvand ind med helikopter. Det radioaktive bliver spredt som røg og damp med vinden og skyerne. Omkring den 16. marts er den ioniserende strålingsniveau blevet rigtig farlig. I en omkreds på 20-30 km rundt om atomkraftværket er radioaktiviteten steget med op til 100 gange det normale. 300.000 mennesker blev evakueret i perioden 11. til 16. marts. Så i perioden 11. til 16. marts gjorde man altså alt, hvad man kunne for at få kølet atomreaktorerne ned, da de ikke blev kølet ned, som det ellers var planlagt, de skulle. Den ioniserende stråling er stadigvæk livsfarlig i et stort område omkring Fukushima. Man kan ikke sige præcis, hvilken stråling området blev udsat for, da det på nogle tidspunkter både var alfa, beta og gamma-stråling. De tre tilsammen kan man kalde ioniserende stråler. Mange har siden ulykken været meget rystet over, at et atomkraftværk så tæt på en pladerand, og selvfølgelig så tæt ud mod kysten, ikke er bedre beskyttet mod tsunami og jordskælv. Men man har faktisk fundet ud af, at der ikke var blevet taget de forholdsregler, som der skulle, da katastrofen skete, og at reaktorerne ligesom ikke, de var ikke blevet repareret og eftertjekket, som de skulle førhen, altså før katastrofen. Så man kan sige, at noget af ulykken faktisk er menneskeskabt. Radioaktiv stråling kommer ude fra verdensrummet og jordens undergrund, og en lille del kommer fra fødevarer og mennesker. I mennesket er der 2 radioaktive isotoper, kulstof 14 og kalium 40. Kulstof 14 laves i meget små mængder i atmosfæren, hvorefter vi mennesker så optager den gennem maden. Kalium er noget, et menneske har i kroppen fra begyndelsen. Det starter med, at ustabile atomkerner spaltes. Det kan skyldes, at der er ubalance i antallet af neutroner og protoner i kernen. For at gøre denne kerne stabil, afgiver den nogle af dens neutroner og noget af dens energi i form af radioaktiv stråling. Der findes 3 former for stråling: alfa, beta og gamma. Alfa-partikler udsender heliumkerner. Det betyder, at det ustabile og radioaktive grundstof afgiver 2 protoner og 2 neutroner, og dermed bliver til et andet grundstof med et mindre grundstofnummer og med færre protoner. Sådan bliver det ved, indtil den er blevet til en stabil kerne. Man siger, at den henfalder. De gule er nuklider af atomer med alfastråling. En betapartikel er en elektron, men det er ikke en elektron, der kredser rundt om kernen. Hvis det er en betapartikel, omdanner en neutron sig til en proton og en elektron. På den måde bliver det til et grundstof med et højere grundstoftal, fordi der nu er kommet en proton mere til. Når neutronen har omdannet sig til en proton og en elektron, sender den elektronen afsted. De blå er nuklider af atomer med betastråling. Gammastråling er fotonpartikler og elektromagnetiske bølger. Når isotopen henfalder, udsender den først en betapartikel, og der bliver dannet en ny atom. Radioaktiv stråling kan have så høj energi, at når den rammer os mennesker, så kan den gå ind og ændre på vores arvemateriale, altså vores DNA, og den kan ødelægge nogle af vores celler i kroppen. Når radioaktiv stråling rammer menneskekroppen, går den ind og river elektroner løs fra molekyler i cellerne. Det gør, at cellens egenskaber ændres, og den ændres til en helt anden celle. Når cellen så skal repareres igen, fordi det skal den jo, så kan det være, at det kan ske, at kroppen er for svag, eller at der sker en fejl i reparationen, så den kan laves om til en kræftcelle. Og det er jo ikke så godt. Selvom det selvfølgelig kan være nyttigt at bruge radioaktiv stråling på hospitaler til at helbrede kræftramte mennesker ved at dræbe kræftcellerne, så skal man passe på, at man ikke kommer til at bestråle de raske celler for meget, og det er derfor, at mennesker, der er i behandling for at få helbredt kræft, stråles over flere gange, så de raske celler får tid til at komme sig, så det ikke bliver værre. Den 28. marts 1979 fandt den hidtil værste kernekraftulykke med letvandsreaktor sted på anlægget på Tremilleøen ved Harrisburg i Pennsylvania. Der var sket en fejl i ventilationsanlægget, der gjorde, at kernen ikke blev kølet nok ned, som var skyld i en delvis nedsmeltning af anlæggets reaktor 2. Brændselsstævne smeltede og størknede i bunden af reaktortanken, og en lille smule radioaktivt væske løb ud af anlægget, men ikke nok til at skade befolkningen sundhedsmæssigt. I Ukraine 1986 skete en endnu vildere ulykke ved Tjernobyl-anlægget. Når der sker noget, der muligvis vil kunne give et anlæg problemer, vil kernereaktorerne naturligt stoppe, men det gjorde de ikke på Tjernobyl-anlægget. I stedet for kom reaktorerne fuldstændig ud af kontrol, og i en kort periode gik det helt galt, så den blev ekstremt overophedet, og det enorme damptryk var skyld i en eksplosion. Derefter skete endnu en eksplosion på grund af den pludselige kædereaktion. På grund af den kraftige varme gik der ild i stævne, hvor røgens radioaktive materiale kom meget langt væk og skadede mange mennesker og mange områder. I 1980'erne kom det på tale, om Danmark ikke skulle have atomkraftværker.
Men befolkningen blev bange og sagde nej tak. De ville ikke høre, at Danmark skulle bevæge sig ind over den type energi. Dengang havde man ikke den viden om A-kraft, som man har i dag. Vi kan ikke se, hvorfor man dog ikke skulle have atomkraft i Danmark. Der er jo mange gode argumenter for gode ting ved atomkraft. Det udleder blandt andet ikke CO2, og vil af den grund hjælpe i forhold til vores klode og den såkaldte globale opvarmning. Vi tænker, at A-kraft burde være en del af en klimaplan for fremtiden. I 1980'erne, da atomkraft i Danmark blev stemt ud, og folk demonstrerede imod det, var det jo også på grund af udfordringen med, hvordan man skal opbevare det radioaktive affald, der vil komme ved, at man har et atomkraftværk. For eksempel skal brændselsstævne jo på et tidspunkt opbevares, da de kun er i reaktoren i 3-4 år. I Danmark har man meget lerjord. Ifølge viden om på DR2, er det i Finland ler, man bruger til at lave et kæmpe opbevaringssystem under jorden. Man bruger leret, fordi det er tykt, plastisk og fugtigt, og derfor kan det reparere sig selv, hvis der kommer revner. Det vil vi sandsynligvis også kunne gøre med vores ler, vi har i Danmark. Det er selvfølgelig ikke noget, man har forsket særlig meget i Danmark endnu, da det ikke har været på dagsordenen. Men for at hjælpe med at løse klimaproblemerne, er vi, Julie og jeg, sikre på, at med den viden, vi har i dag, er der ikke nogen risiko eller noget at være bange for. Risikoen er i hvert fald meget lav. Risikoen er i Finland sat til 1 ud af en million, altså 0,00001%. Og det vil sige, at der er en meget, meget lav risiko. Hvis man sætter befolkningen ind i, hvor lav risikoen er, og hvordan et A-kraft virker, er vi sikre på, at befolkningen med mere viden vil føle sig trygge omkring et atomkraftværk. Man kan jo også kigge på Tjernobyl-ulykken i Ukraine og se, at radioaktiviteten faktisk nemt kunne have nået til Danmark. Den nåede helt op gennem Norge og helt op til Nord-Norge. Hvis man kigger på et kort, ligger der faktisk mange atomkraftværker rundt om Danmark, hvor hvis uheldet var ude der, ville der også kunne have stor indflydelse på Danmark. Vi er allerede inde i en kreds af mange A-kraftværker, og at vi også fik et kraftværk i Danmark, ville nok ikke lave chancen for, at der skulle ske et radioaktivt udslip, der ville påvirke Danmark større. For virkelig at vise, hvad stråling kan gøre, har vi lavet et forsøg med et æble. Vi har skåret det i 2 små stykker i samme størrelse. Det ene stykke er blevet bestrålet i 10 dage med alfa, beta og gamma kilde. Det andet stykke er bare ligget frit. Efter 10 dage i det lille skab, hvor man må stille noget radioaktivt, er resultatet meget tydeligt. Vores bestrålede æble er lidt brunt og har en lille bitte smule mug i den ene side. Ellers er det meget fast og stadig fyldt med vand. Det andet æble, der bare har fået lov til at ligge og blevet helt indtørret, har mug på siderne. Se, at den bestrålede frugt holder sig meget bedre. I mange lande er det lovligt at bestråle nogle fødevarer, som f.eks. frugt. I Danmark er det kun lovligt at bestråle krydderier. Bestrålingen forlænger holdbarheden, og det kunne være en reel løsning på noget af verdens madspild. Når det vand, der ellers skulle holde brændselsstævne kølige, fordamper, reagerer metalhylstrene, der beskytter stævne med dampen og laver dermed hydrogen. Hydrogenet og luftens oxygen kan tilsammen lave det, man kalder knaldgas, der kan eksplodere. Det er blandt andet disse slags eksplosioner, der skete ved Fukushima. Normalt, hvis kølevand bliver varmt, stopper kernereaktionerne og deres vante hastighed og styrke, så der ikke bliver udledt så meget varme, og der kommer dermed igen balance mellem temperatur og styrke, og reaktoren bliver stabil. Men nogle gange bliver kernereaktionerne ved i deres normale styrke, og der kommer alt for meget varme. Så bliver reaktoren ustabil. Tjernobyl-reaktoren var for eksempel ustabil, og det var det, der var skyld i katastrofen. Det var alt, hvad vi havde om atomkraftværker og stråling. På gensyn.